har lavet et forsøg, som handler om fordampningsvarme. Jeg vil kort komme ind på, hvad faser og faseovergange det er, og herunder fordampningsvarme. Vi har de her 3 hovedfaser, som også bliver kaldt tilstandsformer. Og det er de 3 hovedfaser af stoffer. Den første, det er fast stof. Det bliver også kaldt for solid. Og det er, når molekylerne de er tæt pakket i en regelmæssig struktur. Molekylerne bevægelse er begrænset, det vil sige, at de har ikke meget ligesom, plads til at bevæge sig. Og for eksempel noget, der er meget fast, det er for eksempel is. Altså sådan frost, det er jo fast. Så har vi en anden tilstandsform, som bliver kaldt væske, også liquid. Og det er, når molekylerne også er tæt pakket ind, men de er ikke i en fast struktur. De kan bevæge sig frit og glide forbi hinanden, hvilket giver væsken evnen til at flyde. Det vil sige, at molekylerne ligesom er skyld i, at det kan flyde. Og et eksempel på en væske, det er for eksempel vand. Så har vi den tredje tilstandsform, det er gas, og det er, når molekylerne er langt væk fra hinanden, og de så bevæger sig frit og hurtigt. Og det, altså, hvis man nu kan se gas foran, så skal man også se, hvis man så tænker på de molekyler, at det ligesom bevæger sig hurtigt. Så ja. Faseovergangen, det sker, når et stof det ændrer fase som følge af ændringer i temperatur eller tryk. For eksempel, hvis man har smeltning, så har man fra solid til liquid, det vil sige fra fast til væske, og det kræver varme, og det er der, hvor man så snakker om smeltevarme. Og det er for eksempel, hvis vi tager is, og så smelter det til vand. Det er der, hvor vi så bruger smeltevarme. Så har vi fordampning. Det er, når man tager fra liquid til gas. Og liquid, det var igen det her med væske til en gas. Og det kræver varme. Og det er der, hvor vi så bruger fordampningsvarme, og det er også det, vi har brugt i forsøget. Og det er der, hvor vi også for eksempel siger, at vi tager noget vand og koger, så det bliver til damp. Så det var nogle af de faseovergange. Så har man også, hvor man tager for eksempel fra gas til væske, eller fra væske til fast osv. Fordampningsvarme er den mængde energi, der kræves for at omdanne en væske til gas ved en given temperatur, og det er, uden temperaturen ændrer sig. Så ja. Formålet med forsøget det var at forklare, at forsøget undersøger forholdet mellem det fordampede masse, som er vandet, og den tilførte energi for at bestemme den specifikke fordampningsvarme. Så det vi brugte til at udføre forsøget, det var en vægt, et bæger og en dybbekoger. Vi fyldte bægeret op med vand, og så vejede det og skrev det så ned, hvor meget det så vejede. Derefter satte vi så dybbekogeren ned i vandet, for så at vandet det kunne koge. Vi målte så derefter temperaturen, da vandet begyndte med at boble, for at sikre os, at temperaturen ikke var over 100 grader. Som sagt, så målte vi jo massen fra start af, og det gjorde vi i gram, og så satte vi så tid af hver 20. sekund, og så vi, hvordan massen så forsvandt, og det gjorde vi så i 200 sekunder. Da vi så havde gjort det, så skrev vi jo ned efter hver 20. sekund tiden og massen, som vi derefter kunne udregne den fordampede masse. Så ud fra forsøget, så har vi fået de her databehandlinger. Og vi kan jo se, at herover så startede vi jo med tid og med masse, hvor vi startede med, at tiden var på 0 sekunder, og massen var, eller det vand, vi havde inde i bæret, det var på 241,2 gram. Og så kan vi jo se, at vi måler hver 20. sekund, og så kan vi også se, at vi også måler massen hver 20. sekund. Ja. Og så ud fra det, så har vi fundet ud af, hvor meget der er fordampet. Så først, så begynder det med at fordampe sådan 8,3, og så kommer vi helt ned til 28,2 efter 200 sekunder. Så er det vand, der er fordampet 28,2. Og så herover så har vi så udregnet den tilførte energi på dem alle sammen. Ud fra det, der har vi så lavet de her 2 grafer, hvor vi har valgt at bruge den her, fordi den er lidt mere præcis. Det vi kan se, det er, at hældningen går lige op. Så ud fra alt det data, vi så har fået, så har vi jo lavet den her graf, hvor vi kan se, at hældningen den jo stiger, og er i anværdien, den er ret tæt på 1.
som betyder, at den egentlig er meget korrekt. Derudover så kan vi se, at hældning den er på 2.422,6, som betyder, at den stiger ret meget. Så nogle af de fejlkilder, som kan opstå, når man er i gang med at lave forsøget, det kan være blandt andet, at L-værdien bliver sikkert for stor. En af grundene til, at det ligesom kan skyldes, det er, hvis en del af den tilførte energi går tabt til omgivelserne, så vil den registrerede energi være højere, end hvad der ligesom faktisk bruges til fordampning. En anden ting, som også kan være, det er, hvis noget af væsken opvarmes, men ikke når at fordampe, så vil en del af energien gå til at øge væskens temperatur, i stedet for at udføre selve fordampningen. Og det kan også føre til en fejlagtig høj LF. Massen kan også måles forkert. Hvis en fordampet masse af væsken måles til at være for lille, så vil LF-værdien også fremstå for stor, fordi M står i nævneren i formlen. Og så kan der også være upræcise energimåling. Det vil sige, hvis energien, der tilfører systemet, er overestimeret, så kan LF blive for stor. Og så kan det også være eksterne varmekilder, og det kan skyldes, hvis der tilføres energi fra omgivelserne, f.eks. fra sollys eller varme fra omgivelserne, så vil den beregnede energi være større end den, der sådan direkte leveres af eksperimentet. Og så i forhold til løsningen, så kan det jo være, at man kan udføre eksperimentet i en kontrolleret miljø, uden eksterne varmekilder, f.eks. sollys. Ja.